cartoons, mine damer og herrer. Du er U-E, U-A-A, T. Har I hørt den før? Hvorhen? Altså, skal vi ikke lige prøve at hjælpe Sponge? Han kan næsten ikke huske ordet selv. Prøv lige at hjælpe ham. Prøv lige at hjælpe mig lidt. You go U-E, U-A-A, T, T. Jeg kender det sgu. With you. I told the witch doctor I was in love with you.